Velkommen til vores første webinar, Uniconta Tips og Tricks. I de næste 10 minutter vil vi vise nogle af de muligheder, du kan bruge i Uniconta. Vi vil blandt andet kigge på økonomidelen, hvilke ting man kan gøre i kassekladen. Vi vil kigge på, hvordan man kan lægge et dokument på en kontoplan. Vi vil også kigge på fysiske bilag, hvordan man kan få det ind i Unicontaen. Til sidst vil vi vise lidt om filter og layout-muligheder, hvor man blandt andet kan lave en sælgerliste eller en pakkeliste ind i ordermodulet. Det første, jeg vil gøre, det er at gå ind i økonomidelen ind i bogføringsmodulet. Jeg vælger min klade. Inde i min klade, der ønsker jeg at bogføre på min kunde, der her Lilleøreskolen. Når jeg står inde i Uniconta, kan jeg stå på kontonummeret. Jeg kan tage kundens kontonummer ind, men jeg kan også skrive, hvad kunden hedder. I det her tilfælde her er det Lillevangsskolen, jeg ønsker at søge efter. Jeg skriver det første af bogstaverne på skolen, og her kommer den frem på skærmen, og jeg vælger den. Jeg har også mulighed for at hoppe over på selve debitorkartoteket. Når man har en pil ned herovre, så kan man altid trykke på knappen F6 for at hoppe over til et andet kartotek. Nu er jeg hoppet over på debitorkartoteket på min kunde, og jeg har så mulighed for at redigere og ændre de ting, jeg gerne vil inde på skolen. Jeg går nu tilbage igen til min kasseklade. Det jeg ønsker nu, det er, at jeg ønsker at lave en indbetaling på en åben post. For at komme ned i åben post, så skal man trykke på F8-tasten. Så jeg trykker på F8 for at få mine posteringer frem. Her har jeg så nogle af de fakturer, som er udstående hos min debitor. Jeg går ned og vælger den, som kunden indbetaler. Her har jeg så valgt fakturenummer 10.044. Det jeg nu vil vise, det er, hvordan man får fysiske bilag ind i Uniconta. Man kan få det ind på tre måder. Den ene måde er, at man kan e-mail bilagene ind, eller også så kan man hente dem ind i fysisk bilag, eller man kan lægge det direkte ind i sin kasseklade. Selve opsætningen af bilaget, man ønsker e-mail ind, det ligger nede i firmakartoteket. Så hvis man går ned i firmakartoteket hernede og vælger firmaoplysninger, så kan man nede på selve firmaoplysninger se e-mailadressen, som ens leverandør skal sende sin faktura til. Jeg går tilbage til fysisk bilag, som ligger under økonomimodulet. Hvis jeg har e-mails fysisk bilag, så vil det komme ind her. Jeg ønsker nu at få lagt et bilag ind i min fysisk bilag, som jeg så senere vil bogføre i min kontoplan. Jeg vælger gennemse, finder min fil. Her har jeg et udlæg fra en medarbejder på 45 kroner. Jeg taster det ind her. Man behøver ikke at taste beløbene ind i systemet. Der ligger andre felter herinde i, man kan udnytte. Det vil så dog ikke vise lige nu, men ellers kan man gå direkte ind, hvad kreditorkonto det er, lægge en kommentar til tingene osv. Det jeg gør nu, det er, at jeg kan lige sige heroppe, at det her det er en rejse- og repræsentationsomkostning. Jeg gemmer bilaget, og her ligger den så inde som en linje. Jeg kan også lige tjekke efter, om det nu er det bilag, jeg fik ind, og det kan jeg se, det er. Jeg går nu ind i min kasseklade daglig for at vedhæfte det fysiske dokument, jeg har scannet ind. Inde i kasseklade daglig laver jeg en ny linje. Jeg vælger fysisk bilag. Her kan man se, at man kan importere den direkte, og det virker på samme måde som det, jeg viste før. Jeg kan også vedhæfte, og det er så det, der er kommet ind via fysisk bilag, altså indbakken, eller også at komme ind via en e-mail. Her kommer så de bilag, jeg har scannet ind, og her har jeg så mit bilag på 45 kroner. Den vedhæfter jeg så min transaktion på de 45 kroner. For at tjekke efter, om den er der, så kan jeg altid trykke på fysisk bilag og vis, og her kan jeg se mit udlæg. Når jeg så bogfører min klade, så vil den ligge på selve posteringen, og man kan altid se den på transaktionsniveau. Det jeg nu vil vise, det er, hvordan man kan få et dokument ind på sin kontoplan. Jeg har lavet en aftale med min bank og ønsker at få bankaftalen ind på selve kontoen. Så jeg søger efter min bank ved at skrive bank op i søgefeltet,
og jeg får min bankkonto frem her. Jeg har på forhånd scannet min aftale ind med banken, så det jeg vælger her, det er, at jeg vælger vedhæft fil, og så vælger jeg dokument, og så siger jeg, at jeg tilføj. Og man kan altid tilføje flere dokumenter. Hernede har jeg min bankaftale, og jeg siger gem, og jeg har altid mulighed for at vise den hernede igen. Hvis man ønsker at forstørre den op, så kan man hive i den, og så kan man læse selve aftalen. Det næste, jeg nu vil vise, det er filter og layout-muligheder i Unikonta. Man kan bruge det på alle kartoteker inde i Unikonta. I dette eksempel her, der vil jeg vise på debitormodulet, jeg vil lave en sælger-kundeliste. Bagefter så vil jeg ned i salgsordre og lave en pakkeliste til vores lagersystem. Jeg vil også vise lidt af, hvordan man laver sum på de enkelte felter. Men først så skal vi jo ned i debitor-kartoteket. Her har jeg så mine kunder, og her kan man se, at alle felterne er der. Så for at begrænse det lidt, så går jeg ned i layout og siger hent layout og vælger standard. Her har jeg så mine kunder fremme. Det jeg ønsker, det er at få en medarbejder eller en sælgerliste frem, og jeg mangler jo medarbejderfeltet herop. Så det jeg gør, det er at gå op og prikker med musen herop for oven og siger vælg felter. Jeg går så herned for neden og finder min sælger. En sælger i Unikonta hedder så medarbejder. Jeg trykker på medarbejderen og stille og roligt tager den op, hvor jeg gerne vil have feltet. Jeg vil gerne have den til at stå der. Jeg ønsker at lave en sælgerliste på OLG. Jeg går op i trakten herop, og så vælger jeg OLG, og så får jeg ham frem på skærmen. Nu ønsker jeg at gemme den her liste her. Så jeg går ned i layout, gem layout, gem under nyt navn, og jeg skriver så OLG. Når jeg så går ud af debitormodulet igen, og går ind i den igen, så vil jeg gå tilbage til standarden hernede, men nu kan jeg gå ned i layout, og hent gem layout, og så har jeg min sælger hernede, og man kan lave lige så mange layout, man vil. Her har vi sælgeren, og jeg kan så gå ned og trykke på udskriv, og så får jeg så en udskrift frem, jeg kan give sælgeren om hans kunder. Hvis man vil tilbage til standarden igen, siger man hen layout, og så tilbage til standarden. Mens jeg er herinde, vil jeg også lige vise et tips på, hvis man skal redigere rigtig mange ting. Som I kan se her, så er der ikke alle steder, der er CVR-nummer. Så hvis nu man har en liste med CVR-nummer ved ret, så kan man gå ned og sige redigere alle, og så kan man stå på det enkelte felt. Og så kan man rette alle numrene hernede. Det er ikke gemt endnu, det er det først, når man siger gem herop. Hvis man vælger forlad redigere, så er der ikke gemt noget her. Så jeg siger forlad her, og så siger den, om man ønsker at gemme tingene, siger nej til. Og så vil man have det hele tilbage igen herinde, hvis jeg opdaterer. Men hvis jeg siger gem, så vil alle numrene være gemt på debitoren. Det var så et lille tips til det også. Det findes blandt andet også på lagermodulet. Til sidst skal jeg vise, hvilke muligheder der er inde i ordermodulet til at lave en pakkeliste. Jeg vil også vise, hvordan man laver sum inde i ordermodulet, og det kan man gøre i alle de andre moduler også. Men her vil jeg vise, hvordan vi kan lave en pakkeliste til vores lager via layout og filtermetoder. Jeg går ind i salgsorder og får min aktuelle ordre frem. Jeg har lavet på forhånd nogle grupper herinde i, altså ordergrupper, der hedder telefon og pakkebord og web, og dem vil jeg så bruge til at filtrere på. Min liste er ret stor i øjeblikket, så jeg går lige ned og henter selve standarden hernede, så der er lidt mindre felter. Hvordan fjerner man felter ind i Unikonta? Jo, jeg har ikke lige behov for afdeling, så for at få det væk, så hiver man den lige op for oven, og der kan man se, at det røde kryds er der, og når jeg slipper den med musen, så er den væk. Linjesum. Hvis jeg ønsker at få en sum på dækningsbidrag, så går jeg ned for neden hernede, højreklikker,
Og så har man mulighed for at vælge de ting, man gerne vil have. Og man kan vælge det hele, hvis man vil det. Hvis man vil have det fjernet igen, går man ned og højreklikker og fjerner tingene. Man kan både lave sum på beløbene, men man kan også lave det på, hvor mange ordre man har. Så hvis man står for ordrenummer herovre, så kan man bare sige antal, og så kan man se, at man har 7 ordre i øjeblikket. Jeg ønsker ikke lige, at dækningsbidrag skal ud på pakkelisten, så den fjerner jeg lige. Linjesum vil jeg gerne have, og leveringsdatoen er der også. Der er en fidus på leveringsdato, så hvis jeg går ned på min ordre nu, så kan jeg stå nede på datofeltet hernede. Hvis jeg står for eksempel her og bruger pil op eller ned, så kan man bladre i det enkelte felt, det vil sige i datofeltet, månedsfeltet eller årsfeltet. I det her tilfælde her, hvornår skal varen leveres hos kunden. Det jeg nu vil, det er, at jeg vil lave en sum på grupperne herop, så jeg går op og vælger gruppe og siger, at det skal være pakkebord. Og så har jeg, hvem der skal pakkes. Nu går jeg ned og gemmer mit layout, gemt layout under nyt navn, og jeg skal jo så pakke bord, og så er den gemt. Hvis jeg går ud af salgsordre, og ind igen kommer tilbage til standarden igen. Nu har jeg en pakkebord gemt hernede, og den vil jeg så hente igen. Jeg siger hent pakkebord, og så er den fremme. Hernede forneden i sum hernede, der kan man faktisk vælge, om man ønsker at bruge filter ja eller nej. Så jeg har en kunde her, som skal pakkes ud på lageret hernede. Der står web i dag i gruppen. Jeg går ned og redigerer den hernede. Jeg går ned og siger, nu skal den ud på pakkebord hernede, gennem linjer. Og så går jeg ned i gruppen og siger, nu vil jeg til at kun have dem, der skal pakkes. De er her, og jeg vælger min udskrift, og den kan jeg så sende ud på lageret derude. Hvis jeg ønsker at få den ud som et regneark, Excel-regneark, så trykker jeg på Excel-ikonen herop for at vide, hvad vil du kalde den. Jeg kan så kalde den test. Den gemmer jeg så, og så har den gemt den. Den kan jeg så mail, hvis jeg vil, men i det her eksempel, der går jeg ned på mit bibliotek hernede. Skal jeg lige finde den hernede, hvor jeg har gemt den. Og den ligger hernede som test, og jeg kan så få den frem på skærmen. Og så kan jeg bruge den til mit lager, eller hvad nu jeg vil, og lave den om, som jeg vil. Læg mærke til, at alle felter heroppe, man har på den her udskrift, kommer ud. Så hvis der er noget, man ikke ønsker at få med ud, hvis det er ved utilfælde, fjerner man det, og så er det det, der kommer ud på selve udskriften. Den måde kan man nemt lave udskrifter inde i Unaconta. Det er jo så et eksempel på, hvordan man kan lave et pakkebord meget nemt og enkelt ind i Unaconta. Det jeg lige viser allersidst nu her, det er, at man også kan lave notater inde på ordrelinjerne. Så hvis jeg går ned på en ordre, siger redigere, og går ned på linjerne nede, så er der kommet et notatfelt hernede, jeg kan sidde og skrive på. Og der kan man skrive lige så meget, man vil på selve ordren, og man kan gemme den hernede. Det er jo så alt, hvad vi har at vise i dag med Unaconta tips og tricks. Næste gang, vi har en udsendelse på webinaret her, det er den 23. februar kl. 9. Vi ses igen, og tak fordi du kiggede med. Fortsat god dag.